Du får her et holdbart og funktionelt komfur med en glaskeramisk kogeplade. Ovnrummet er selvrensende, så det vil være let for dig at holde det rent i mange år. Foss er kendt for at lave diskret design, som er meget klassisk. Det er altså ingen undtagelse her. Alle knapper er push-pull-knapper, så til dagligt der har du ikke noget, som stikker ud fra fronten. I bunden der har du et godt magasin, hvor du kan lægge de plader, du ikke bruger, eller for eksempel ekstra brædepander, som du lige har stående. Kogepladen er som nævnt en glaskeramisk kogeplade. De fire kogezoner har forskellige størrelser, så de passer til de fleste typer kasseroller, gryder og pander. Du får to zoner på 14,5 cm i diameter, så får du en på 18 cm og en på 21 cm. Brug den zone, som passer bedst i forhold til størrelsen, så du udnytter varmen optimalt. Fronten vil altid føles kølig at røre ved, da den varmereflekterende belægning på fronten sikrer, at varmen bliver inde i ovnen. Så uanset temperaturen i ovnrummet, vil fronten altid højst komme op på 50 grader. Rigtig godt, hvis man har små børn i familien. Ovnen har en kapacitet på hele 74 liter, så du får et godt stort regulært ovnrum, så der er plads til at lave mad i flere lag. Bagvæggen og siderne er beklædt med katalyse, som praktisk talt er selvrensende. Hver gang du bruger ovnen over 200 grader, så vil belægningen brænde fedt og madrester af, så du kun skal fjerne eventuelt nedfald i bunden af ovnrummet. Resten af ovnrummet er med en almindelig emalje, som skal rengøres på helt traditionel vis. Og den ægte varmeluft i ovnen hjælper med at sørge for, at der er samme temperatur igennem hele ovnrummet, så du får et ensartet resultat på alt, hvad du sætter i ovnen på samme tid. Derudover har den de fleste traditionelle programmer, som f.eks. tærte-pizza-funktion, et program til tørring af frugt og grønt, og så selvfølgelig et optøningsprogram. Komfuret ligger i energiklasse A, hvilket er ganske fint, når den nu har et så stort ovnrum, som den har. Og komfuret overholder standardmålene i bredden og i dybden. Det kan justeres i højden fra 85 til 93,9 cm. Husk dog lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.